Okay, gutter, i dag der skal vi simpelthen klare the bank heist in the vehicle driving empire. Så yes, nu vil vi lige se, hvordan det går, når vi kommer ind. Så den tænker jeg bare, vi lige trykker play, og ja, så er vi godt i gang. Okay, så jeg tænker bare, at jeg ikke vil spille noget tid, bare spore min bil, og så kører hen. Eller måske teleport. Nu kan jeg lige få lov til at min bil. Jeg tænker bare, at vi teleporterer derhen, fordi det vil måske bare lige være en del lettere. Ja, det gør det. Sådan. Og når vi så kommer derhen, så skal vi nemlig ind og klare det bank heist. Så skal vi lige bekomme outlaw, ja tak. Og så skal vi lige have en open heist, yes, kom så. Sådan der, nu handler det bare om at ikke at udløse nogen alarmer, så det hele kan blive godt. For sag, det gør lidt ondt der. Det var ikke så godt. Okay, der har allerede været nogen, som har lukket op for anden etage, så nu klæder vi bare lidt diamanterne, for de giver mest penge, så yes, det er bare det, vi går i gang med. Til at starte med. Så tager vi lige nogle penge. Nej, der er også vi har startet. Okay, vi skal afsted, vi skal skynde os, vi kommer til at sætte alarmen af. Så nu handler det bare virkelig om at komme videre, fordi vi vil helst ikke blive opdaget af politiet, fordi så får vi en bøde, og vi har kun 8.000, fordi vi lige har brugt alle mine penge på en ny bil, så ja. Så nu skynder vi os lige, tage nogle diamanter, tage resten, bum, lige her en skynd. Jeg kan bare lige have sådan 150.000, så smutter vi, tænker jeg. Kom nu, ja, så tager vi bare lige nogle over for den her cash-ting her. Og så tager vi bare lige en masse af dem her, og så får vi lige at se, hvordan det går. Sådan. Så, og nu skal vi bare videre. Så her skal vi ud op ad stigen. Så nu handler det bare om ikke at blive opdaget i politiet. Og som I kan se, så står der escape the security. Så vi har 5 minutter til at skal escape security. Og som sagt, vi må ikke blive opdaget. Okay, vi tager zipline. Kom, spawn bil. Kom nu. Så handler det ellers bare. Vi har ikke lyst til at blive opdaget. Det vil være rimelig sørgeligt at blive opdaget. Okay, kom så. Ja, yes. Kom så. Skal vi bare have lidt fart på mit nitros. Vi skulle have taget op. Det kunne vi fandme ikke. Vi skulle have taget op der, så kunne vi bare køre over på mig. Okay. Jeg tænker lige, vi lige må se, hvordan vi lige gør det så. Shit, vi får alt for meget fart på. Nej. Shit, hvad skete der nu? Ja, vi kan bare spawn igen. Spawn bil. Kom så. Spawn bil. Og det her kan man nok kalde en slags tutorial, for I får at se, hvordan I skal gøre det. Så. Men så meget det der på nu, for nu har jeg tænkt mig at køre ned til broen, så køre over den, og så bare køre frem og tilbage over den, til jeg bliver opdaget. Så jeg bare håber, at der ikke kommer nogen politi, det ved mig aldrig. Okay, indtil videre, at der ikke kommer nogen politi, og det er allerede virkelig godt. Fordi hvis der ikke kommer noget politi, så er det sådan til at være god til noget. Men ja. Kom, fuld fart, vi kører 400. Kom så. Fuld fart på, kom så. Ja, tak, det er flot, det er godt. Yes, kom så. Sådan er det, vi kører hurtigt. Og så når vi kommer nu her, så vil vi bare tænke os bare at køre direkte livet ind til den ender nede i den her. Fordi sådan går tiden over den. Og vi har stadig 3 minutter tilbage. Og der er lige hver, der har fået en bank 10. Og hvis jeg skal lave en, hvor jeg er politi og skal fange de andre, så skal I lige skrive det i kommentaren, for så laver jeg, hvor jeg skal være politiet og fange dem, som er mig lige nu, som kører væk. Så skriv i kommentaren, hvis jeg skal lave det. Ja. Nu får vi se, om vi skal lave en, hvor vi er politi i næste episode. Det er virkelig fedt her. Og hvis I ikke har set det, så på Random Vibes account, der er det mig, der spiller med ham. Så det der, det 6-7 noget. Okay, vi tager bare hele munden her, det var det bedste. Yes, sir. Sådan der. Går det godt? Skal vi bare fuld fart? Kører godt her. Det går allerede virkelig godt, synes jeg. Men ja. Sådan. Den er interiør, også interiør. Det er bare en sej interiør. Hammer her, det kan jeg jo se. Det er virkelig tough interiør. Måske lidt grimt, tænker jeg lige på. Ja, sådan der er så bedre ud. Så den har kun 2 minutter tilbage, så
Yes, nu håber vi går godt de sidste 2 minutter. Vi vil helst ikke have, at komme politi efter os, som kan nå at tage os, fordi jeg gider ikke fængsel, der er lige prøvet til. Fordi at vi er lidt fattige på penge, så vi har ikke råd til at komme i fængsel. Men ja. Ej, det er bare gejl, også med de her røde lygter, vi har her. Det ser virkelig godt ud. Især med de røde lygter. De røde lygter, de spiller jo, synes jeg bare. Prøv at se det der. Ej, I kan ikke sige det, der ikke er sagt. Prøv at se, hvordan de røde lygter, de bare fuldstændig spiller. Ja, vi har lige noget claim, lidt sådan der ud, ja. Så jeg synes sgu, det går meget godt. Vi bare kører ikke for politiet og håber, der ikke sker noget, fordi at det virker. Okay. Det går allerede rigtig godt. Så yes. For satan. Der var sgu anden. Okay, vi skal lige væk for enden, det kan jeg godt mærke. Ja, kør. Vi har kun sådan 59 sekunder tilbage. Okay, jeg tænker bare, at vi lige går ud her, og jeg vil... min bil er clean. Shit. Okay, hvad synes vi om min bil? Hvad synes vi? Hvad synes vi? Ej, jeg synes, den er virkelig clean. Prøv at se det der. Og så med røde en tidligere lampe. Jeg var sgu også en dyr bil, så nu håber jeg, at vi får en masse views, så vi snart kan få nogle penge tilbage. Jeg brugte alle mine penge på den her bil, så vi kunne lave det her heist til jer. Så nu blev det sgu dag. Eller hvad? Det bliver sgu lidt lysere. Nu blev det nok igen. Okay, er det en bug, eller hvad skete der? Okay, det aner jeg sådan set ikke, men ja. Kæft, det går godt, det her. Og 10 sekunder tilbage. Okay. 10 sekunder tilbage. Det er jo beautiful, det her. 5, 4, 3, 2, 1. Ja. Tak. Der fik vi pengene, og så vil jeg bare sige, at det var hyggeligt at lave den her video. Og så vi ses i næste video. Peace!